store rapkampe fra historien. IQ Miller versus Brian from Denmark. Begynd! Wow, er computeren eneste for dig, der er værdig? Du sidder bare der og bliver før og fed og færdig. Du har lige kræfter nok til at flytte musen. Hvordan fanden kom du på arbejde, når der var så langt ned til bussen? Var du den dårligste af din fars sperm, der valgte at tilbringe sit liv bag en computerskærm? Jeg er måske for lille til at prøve dragen i Legoland, men i det mindste jeg er i form til at bruge min dillermand. Under to tone, synes du selv, du kan synge. Du lyder værre end lyden, når jeg brækker igennem en gynge. Din stemme lyder værre end mine bedste favoritter. Hvad med at rende hjem og blive trøstet af mutter? Det var fedt at se, da du udgav green light, så kørte stilen. Men hvad fanden hjælper du kan over for grøn, når du ikke kan nå med dagen i bilen? Du siger, du er opvokset på gaden og tildelt musikalskabe, men du kan jo ikke engang lægge dig ud med min bombe af en mave. Det er da godt nok hårdt at være gammel. Her skal jeg lige dig ned fra din computerskammel. Du tror da slet ikke er klar til en år fight, når du drikker dig svag i Coca-Cola Light. Hvad går du egentlig op i, Brian? Cykling? Eller er det måske dig, vi kender som Bamse fra Bamse og Kylling? Bare bliv ved med at stene din computerspil, indtil du kommer til at ligne et efterladt fossil. Du hopper og skriger, mangler du en fisse? Eller er det bare fordi du seriøst bare meget skal tisse? Kan jeg knække dit hår så ud til alle sider? Er det fordi du har givet hånden til en elektriker? Du er da godt nok noget af en grinebider. Er det måske bare fordi du får for mange stævrider? Alle gamer på YouTube stener kongen, stik mig pokalen. Du er en bittesplej, viser stener Disney-kanalen. Hvem vandt? Hvem er den næste? Du bestemmer! Stor rap-rap-kampe fra historien! Kæreste lille bitte Christian, skal du gå ud og hygge med Mikkel i badeland? Så du til mine seere kan holde afstand med at lukke dem til det børnehjørne med din tissemand. Når jeg ser din video, går jeg helt i chok. Du snakker om brug i smak og karol, what the fuck. Se den grimme skjort, noget billig lort. Din mor skulle fandme have haft en abort. Ha, er det næst for noget, du vil forhindre? Hvem får lige sin hund til at lyde som en inder?